til anden halvleg. Super Bowl 38. Ej, så kommer der en streaker. Der står en streaker ind midt på banen. Ej, det er da fantastisk. Vi ser ikke billederne, men spillerne står fuldstændig forstenede. Brewskis ansigtsudtryk siger alt. Det er vist ikke sket før i en Super Bowl. Og jeg tror simpelthen ikke, at amerikansk TV vil lave billeder af det. Og nu går jagten så ind. Og han bliver taklet af en spiller. Det kan vi ikke se. Men der er en spiller fra Patriots, der løber hen og takler ham. Så sikkerhedsfolkene kan overmande ham. Og vi kan se billederne nu fra det billede, vi selv laver her fra boksen. Og her kan I altså se, hvad amerikanerne formentlig ikke vil, hvad bekendte ligger ud. Det kan I altså se nu fra vores kamera. Og han ender sikkert også i aviserne i morgen. Ved siden af Janet Jackson. Jamen, hvad tænkte Panthers-spillerne på? De må da have set ham. Altså, han stod midt i det hele, og så lige pludselig, så røg tøjet af. Han lignede jo en Panther. Han stod i hvidt. Han stod i hvidt, stod op med bolden, og så lige pludselig, så røg tøjet af. Og prøv at se tilskuerne. Og spørgsmålet er, hvad det her det får efterdønninger for den sikkerhed, der er snakket så meget om og brugt milliarder af kroner på. Det var ikke imponerende for os, der gik ind igennem. Vi fik dårligt nok tjekket vores tasker. Amerikanerne har insisteret på, at det her er det sikreste sted i verden. I dag, der stod en nøgen mand midt på banen i mange sekunder. Ingen anede, hvor han kom fra. Hvordan kunne det ske? Der er meget, meget strenge restriktioner for folk, der skal ind på banen. Vi var nede på sidelinjen inden kampen og blev tjekket på alle mulige måder. Hvordan kunne han komme derned? Hvordan i alverden kunne han komme derned?